Hvis du virkelig bliver begejstret i noget klassisk musik, hvad for et luftinstrument tager du så i brug? Nu har jeg en fortid med en trompet i hånden, men det er svært, hvis der ikke rigtig er trompet, er det også bare så lidt at stå der, ikke? Så, men hvis vi har et lidt mere funky, det funky univers, sådan Mozarts 3. symfoni, det er ikke lige... Det er måske så er det nok mine hænder og direktionen og dirigentpinden, at jeg sådan tegner musikken, sådan lidt arbejdsskade. Der er den her julefilm, der hedder Love Actually, hvor Hugh Grant er premierminister, og han danser. Han tror, at der ikke er nogen, der ser. Har du nogensinde prøvet at dirigere, hvor du troede, der ikke var nogen, der så dig, mens du gjorde det, og så blev taget i det, og var faktisk lidt for meget i det? Jeg har siddet til, så sent som i fredag, sad jeg til et møde, hvor vedkommende siden af spurgte, om jeg ville have ordet. Fordi jeg med mine hænder sad og var lidt urolig. Og det er nok en arbejdsskade, hvis man lige pludselig taber ud og kører noget musik. Så kan mine hænder godt begynde at køre med. Så sidder dine hænder og tegner. Jamen, så kan de godt lige sidde sådan og sidde og slå et lille fireskema eller sådan noget. 1, 2, 3, 4. Ja. Hvad for et slag kan du bedst lide at have i hånden? Er det 1, 2, 3 eller 4? Jeg kan godt lide et bredt fireslag. Et bredt fireslag? Det er sådan et, hvor man er sådan en rigtig svulstig noget filmmusik, hvor man rigtig kan brede sig ud. Det er til et slag.